Sådan har de ligget hele løbet, nu skal de til at skynde sig lidt. Ni Magnus takser på vej et angreb her fra bagfeltet, men ved indgang til opløbet stadigvæk to Last Passion. Udvendt et velgående fire Romeo i kort og forsøger en sidste gang. Langt ud i banen kommer ni Magnus Tax, indvendt i to Last Passion. Sådan på vej nummer ni Magnus Tax, også seks Jonik Thamsen kommer helt ud i banen, indvendt i to Last Passion. Er ved at stoppe lidt mod mål. Ni Magnus Tax, seks Jonik Thamsen. Hvem vinder? Ja, det gør den måske akkurat, seks Jonik Thamsen. Der var plads til en fræk sejrsgestus, men det var ikke så sikkert, som det så ud til, at Per Damberg troede, det var, men lad os nu lige afvente. Han satte sig i hvert fald til ret at lave sejrsgestus, men den var ikke langt fra nummer 9, Magnus Tax, men det kan da godt være, han fik prikket det rigtigt ind. Per Damberg kom i hvert fald flyvende ud i banen med denne 6, Jonik Thamsen havde fortalt, han ville køre et afventende løb, kommer bagom her og blev kørt i ryg. Uden pisk og noget som helst i dag, fortalte han også Per Damberg. Det handlede bare om, at han skulle have lyst til at løbe rundt om dem, hvis han ville det. Prøv at se på Damberg ude i banen. Den ender jo langt ude i banen. Allerede her om lidt sætter han sig til ret og laver sejrsgestus. Last Passion giver sig Magnus Tax altså rigtig godt med. Så kigger han ud der og afgør, måske også på målstregen, 6. Jonik Thamsen ligner en knepen forløb i vinder foran nummer 9. Magnus Tax og 2. Last Passion. Ja, det blev spændende det her. Magnus Tax var gået frem, og så kom den altså ind i billedet her. Nummer 6, Jonik Thamsen. God lir har der været for den enlige svensker, der var tilbage med muligheden for at løbe med alle pengene i V5-spil, og nu kommer der nyt fra dommerkomiteen. Seks Jonik Thamsen udråb som forløbig vinder. 16,2 blev vindertiden, og dermed en række rammer i V5-spillet. Prøv lige at se her. Det er ikke så meget, den vinder med, men det er nok, den var først med målpassage, og nu er der sikkert en veltilpas Per Damberg dernede hos Fast Tracks reporter Sten Madsen. Ja, dagens syvende opgør V5-spillets femte, og dermed sidste afdeling til nummer 6, Jonik Thamsen og Per Damberg. Tillykke, Per. Tusind tak. Opløbet, der var sejrsgestus, men der var altså også samtidig Jonik Thamsen, der dermed røg lidt ud i sporene. Det var tæt på stregen. Prøv lige at fortælle, hvilke tanker, der gik gennem dit hoved. Ej, jeg synes, han havde afgjort, men ja, han løb lidt ud af banen og bremsede lidt til samtidig, så det var godt, det ikke gik galt. Kan du forstå, at der har siddet en enlig svensk spiller som på Jonik Thamsen her, som den eneste tager hele V5-kassen, som har tænkt, hvad katten har ham Per Damberg gang i, for det her, det var lige ved at koste mig. Jeg kan kun sige undskyld, hvis det var galt, men stort tillykke til den mand, der har spillet. Ja, vi skal også sige tillykke for dig, for det gik, og så kom det jo bare til at se super godt ud, og du skal også samtidig fortælle om en hest, som du forud for starten her havde fortalt, at den skulle ud og have en god oplevelse, du skulle køre uden pisk, den skulle have bygget moral op, og et projekt, der jo i høj grad lykkedes, sæt du noget på. Jamen, jeg holdt jo stikket det, jeg sagde, at jeg ville køre sådan meget forpasseligt og køre meget for en god oplevelse, og det er klart, man skal jo køre sin chance i travløb. Og det gjorde jeg jo også, da hullet kom, kan man sige. Men jeg går ikke ud og bygger et angreb selv. Og 16-2 lød noteringen på, Per. Det er faktisk en tangering af hestens bedste voltestartsrekord. Hvad fortæller det dig? Det viser bare hesten på vej tilbage. Hvor mange løb har du kørt uden pisk? Får vi en melding fra vores kommentator, Carsten Rabia, nu, når du benytter lejligheden i dag? Det sker jævnligt på trafik, det vil jeg også. Hvis vi lige skal koncentrere os om Jonik Thamsen her, vi har allerede talt om det. Hesten har tidligere vundet det næststørste danske fireårsløb, Jysk fireårs Grand Prix. En svær skade, som har sat den meget tilbage. Hvad er fremtiden? Jamen, han har gået til noget svømmetræning, det er det eneste, jeg ved. Og han skal scanne sig og se, om han overhovedet kommer tilbage. Tankerne for fremtiden? Det ved jeg ikke. Tillykke med sejren her i hvert fald, Per. Tak skal du have. Ja, ude på en velfortjent æresrunde efter en fræk sejrsgestus, der var målt rigtigt ind, og dermed med en dygtig V5-spiller, der løb med hele kassen. 16-2 blev vindertiden på 6. Jonik Thamsen, der altså vandt efter en fin præstation, var pænt betroet af spillerne, og efter det her afvendte løb, som han også havde fortalt os inden, jamen så lykkedes det jo perfekt. Og selvom den både bremsede lidt og løb lidt ud i banen til slut, så gik det akkurat på målstregen, og så var det altså 6 Jonik Thamsen, der vandt og afsluttede ved 5-spillet tæt foran nummer 9 Magnus Tax og med 2 Last Passion som tredje. Det var den forløbige indløbsrækkefølge, så venter vi selvfølgelig på at få det godkendte resultat.